Grundfos producerer vi ikke hydroturbiner, men vores nye pumpesystem WPU giver dig mulighed for at styre vandtrykket i et boblebad lige så effektivt som på en hydrofoilbåd. Grundfos er verdens førende leverandør af blandt andet cirkulationspumper. Og med WPU'en har vi udviklet et avanceret pumpesystem, der kan revolutionere markedet for pumper til spa og whirlpool. Vores serie af integrerede pumpesystemer hedder WPU. Vi kan nu præsentere to nye modeller, WPU 1210 og WPU 2010. Her er pumpen bygget sammen med en frekvensomformer og et elektronisk styringssystem. Varmelinet kan også integreres i modulet. Det giver WPU'en en række fordele frem for almindelige pumper. Fordele, som kommer vores kunder til gode. På Grundfos fabrik i Bjerringbro har vi indrettet et særligt produktionsafsnit til at håndtere den specialiserede produktion og samling af WPU-pumpesystemer. WPU'en adskiller sig fra en standardpumpe på flere områder. Det har indbygget styring og frekvensomformer. Pumpe og varmelegeme kan integreres i samme modul, og systemet fylder ikke ret meget. Det er kompakt. Derfor er det enkelt og hurtigt at montere. Det sparer tid, når et spabad eller en whirlpool skal bygges op på fabrikken. Vi har foretaget en sammenligning på tidsforbrug ved montering af en standardpumpe og ved montering af en WPU. Til venstre er montøren ved at forsyne en whirlpool med en standardpumpe. Han skal både montere pumpe, eksternt varmelegeme, kontrolboks og frekvensomformer. Til højre er den anden montør ved at sætte en WPU fra Grundfos på samme type whirlpool. Han skal kun montere pumpesystem og varmelegeme. Pumpesystemet WPU sparer altså tid på fabrikken. WPU'en sparer også tid, når boblebadet skal installeres hos slutkunden. Installationen er hurtigere, fordi WPU'en ikke fylder ret meget og er nem at håndtere. Montøren til højre er ved at installere en whirlpool med en WPU 1210, som er tilpasset små whirlpool-modeller til en eller to personer. Til større modeller og spabade har vi udviklet WPU 2010. Når WPU'en er installeret, er den klar til at køre. Den har høj virkningsgrad. Overskudsvarmen, ca. 85% af effekten, bliver overført til badevandet. Det er med til at holde eller øge badevandstemperaturen. Derfor kan varmelegemet i mange tilfælde helt udlades i små whirlpool-modeller. WPU'en er energisk. På grund af den indbyggede frekvensomformer kører WPU 1210 med op til 7.000 omdrejninger og WPU 2010 med op til 9.000 omdrejninger. På Grundfos har vi teknologien til at bygge avancerede løsninger ind i vores produkter. Vi har udnyttet de erfaringer, vi har høstet inden for ekstern styring af blandt andet dykpumper til at udvikle et helt nyt servicetool. Dette servicetool kalder vi PC-tool WPU. Med PC-tool WPU kan montøren styre og aflæse pumpesystemets drift. På fabrikken indstilles systemets drift, og hos slutkunden kan den finjusteres. Og hvis det bliver nødvendigt, kan man aflæse statistik og fejlmeldinger. WPU'en har også en række fordele for slutkunden. Den indbyggede frekvensomformer gør, at pumpesystemet har pulsdrift og trinløs styrkeregulering. Ved hjælp af servicetoolet kan slutkunden få sit eget massageprogram, der kører med varierende vandtryk afhængig af programmeringen. En tredje fordel er, at systemet udnytter den varme, som pumpen producerer.
Varmen overføres til badevandet, så det samlede energiforbrug bliver mindre. Den elektroniske styringsenhed styrer og sikrer driften. Hvis uheldet skulle være ude, og systemet for eksempel løber tørt eller overophedes, har WPU'en en sikring, der forhindrer, at pumpesystemet tager skade. Teknologien i WPU-systemet bygger på ønsker og erfaringer fra vores kunder. Grundfos har opbygget et netværk af erfaringsgrupper omkring alle væsentlige produktområder, og dermed også omkring WPU-pumpesystemet. Alle vores produkter bliver testet, inden de forlader fabrikken. Og vi slipper ikke produktet her. Vi sørger for, at design og funktionalitet hele tiden udvikler sig. Det skal sikre, at produktet løbende tilpasses vores kunders ønsker og behov. Pumpesystemet WPU og PC Tool WPU er resultatet af et målrettet udviklingsarbejde, som er tilpasset vores kunders behov. WPU'en kombinerer en række egenskaber, som gør den helt unik. Pumpe, styring og frekvensomformer er integreret i samme modul. Varmelegemet er lige til at sætte ind i systemet. Det gør WPU'en nem og hurtig at installere. WPU'en er energisk, og den har høj virkningsgrad. Servicetoolet PC Tool WPU giver enestående muligheder for at styre og aflæse systemets drift. WPU'en er nem at betjene. Den har trinløs styrkeregulering, og massageeffekten kan indstilles efter kundernes ønsker. De indbyggede sikringer beskytter pumper og varmelegeme mod driftsskader. Alle disse fordele gør, at vi er stolte af at kunne præsentere WPU 1210 og WPU 2010. Grundfos leaders in pump technology.